Hvem siger Pinkie Pie havde bulimi? Det er nok en god tid. Det er et godt tidspunkt at sige, hey folkens, hvad så der med hatten her? Undskyld, men hvem er ham der med hatten igen? Æbler! Jeg kan lide æbler. Nej! Hvad så der? Jeg er sjovt nok ikke alene. Jeg har... Dejlig Michael, aka Son Michael. Jeg lavede pony på Lemi is magic. Jeg har dejlig Sofie, aka Sofie fra Kibocraft. Og jeg har dejlig banan. Kendt for Robin Kaja. Banan. Eller Robin, om du så vil. Vi skal fistpumpe banan. Hvad? Og stod til koncerter bare fest på banan, indtil Nick og Jay forlader scenen. Hvad? og vi tænkte, at det var fucking fedt at spille noget Left 4 Dead 2 sammen, fordi hvorfor ikke, altså? Vi er alle sammen ensomme, og vi havde brug for hinanden. Ja, præcis. Også YouTube-folk, vi er faktisk bare generelt meget. Vi YouTuber kan også være bange. Vi synger lange, lange, bange sange. Ja. Og skriger efter noget, når vi spiller Amnesia. Jeg har ikke... Jo, jeg har... Sær Lasse. Kom nu. Load. Jeg lover dig. Hvems computer er fra 1995? Det må være mig. Og den er altså fra 2000 og... 11? Jeg skulle lige huske, hvornår jeg... Det kan jeg finde mod, de holder den på, eller hvad? Hey, fucking, så er vi tilbage igen. Og hvor ser det her dumt ud? Ja, men det er fucking awesome. I skal... Nej, virkelig. I skal bare vente og se frem til det her gameplay her, fordi... Fuck, det ser... Åh, gud. Det ser så mærkeligt ud. Især når man holder en shotgun, mand. Ja, det gør jeg lige nu. Det gør jeg også. Prøv at holde en pistol. Prøv at holde pistolen, mand. Og så man ikke kan se det, så... Så når jeg kan se det, så Robin, han er Pinkie Pie. Sejt. Howdy y'all. Sofia, der er ild i Rainbow Dash. Der er ild i Rainbow Dash. Der er ild i... Der er ild i Applejack. Applejack er nede. Jeg protected dig, hvis jeg sætter ild i dig. Now, people, friendship is magic. Don't kill each other. Zombie apocalypse is magic. Ja, ligesom du også er lidt for. Man kan ikke have en ordentlig zombie-apokalypse uden ponyer, altså. Det er okay. Det er altså, det skal du kalde serien. Hvad for noget? Zombie... Pony-apokalypse. Au, smut der. Ej, ikke sådan at bruge sådan noget her. Jo, ja. Apocalypse is magic. Okay. Epilepsi is magic. Åh, ja. Det er det overhovedet ikke. Og nu kører de... Åh, kun væk. Jeg kan godt lide, at man bare lige giver dem sådan en hov i ansigtet, hvis det er de irriterende. Bare lige smukke. Og jeg skruer lige lidt ned for game-lyden, lige for at sikre mig, at den ikke er dum. Jeg kan altså kun finde ud af nærkomst. Det gør du så i din kommentar. Ja, det er det bedste. Undskyld, Applejack. Ah, min musterstok! Ja. Robin, du ser kraftedeme så sjov ud. Tro det er Ellis Applejack, jo. Det er det typiske. Rednecken er rednecken. Mand. Min Robin, jeg kunne bare følge dig hele dagen lang. Hold kæft, mand. Det er et klasse gameplay, det her. Robin, kom her. Jeg tror bare, jeg fortsætter bare, hvad jeg gik på dig udelukkende den der video igennem. Hvorfor, okay. Så jeg er altså stjernen her? Ja, fuck, det er så sjovt. Jeg er helt sjovt. Nej, jeg healer. Nej. Har I lyst til at gå den rigtige vej, sådan at vi rent faktisk kommer videre i den her map? Ja, altså. Det var jeg rigtig vej. Ej, en lille charger. Giv den et kram. Min boosted fucker. This game sucks. Det er ikke Call of Duty. Kan jeg quit? Nej, Call of Duty, det sucks endnu værre. Jeg kan godt lide, det var lige... Det var Witch. Første quick, der spiller Black Ops 2. Bare, oh guys, my god, det her sucks. Guys. Det er så skønt. Kom så. Pony power. Go. Hvad siger du? Hej. Hvor er der en... My little zombie. To wonder what friendship could be, my little zombie. Don't leave me! But when I squished out your brain... Hey guys, jeg har nogle specialskud. Men det giver mig ikke et nærkampsform. So hungry, so much fun. A beautiful brain, so much fun. Hallo Robin!
Don't leave me behind! Robin, kom her, din silly filly! Silly filly? Kom så! Prøv at se, Robin! Prøv at se, hvor dum han ser ud! Han Michael! Prøv lige! Hvis der seriøst var en zombie apocalypse, og der var sådan en type her, som Robin han løb rundt, ville I så måske ikke være skræmt? Var. Jeg fik ham! Altså, hvis jeg blev til en zombie også, så ville det jo være endnu værre. En zombie pony? Ja. Der er ikke nogen, der har lyst til at være min ven. Nej! Nej. Jeg skal nok redde dig. En hund er på min pony! Åh, jeg redde dig. Det var ikke godt. Du er eddermame med mærken, når den giver fra jer. Nej, kan I hund er på min pony! Ah! Åh, der kommer en tank. Jeg har aldrig kunne forestille mig, at Pinkie Pie kommer sådan der. Yo, what's up? Gutter, det der, det klarer jeg lige ikke, fordi jeg faldt ned. Fuck dig. Det er bare sådan leave us behind. Boom. Like, småkage. Okay. Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg flygter bare. Ved du, jeg kan ikke det her. That's it. Ja, ved du, jeg løber. Ses. Hygge. Jeg lægger ned. Den her tank skal smule dig. Robin. Robin, nej. Right. Der er ikke andet for. Ved du, jeg er nødt til at løbe for den. Jeg er nødt til at løbe. Hjælp mig. Hjælp mig. Jeg kan ikke gøre det. Romeo og Pink. Jeg sidder fast! Okay, okay! Stop med at... Epic drama! Nej! Nu er der en håndte på mig, der er en håndte på Rainbow Dash. Stop, det er ligesom at se en grønne vin. Nej. Du er strapt på et livets behind. Jeg kommer løbe nu, Oni. Jeg dør. Rainbow Dash, det er du. Bye. Død, Rainbow. Ad? Ej, ad. Er du død? Kom nu med. Shit. Yes. Sjært! Så godt! Robin! Jeg redder dig! Det ser så dumt! Kom, prøv at se Robin! Prøv bare, ved du, prøv at se, nu lader jeg bare kameraet følge Robin, og... Ja. Imens, så tror jeg bare, at der ikke er noget interessant... speak henover. Robin! Og ja, ser vi så... Pinkie Pie, en bedre kendt som Robin. For Robin har jeg i sit naturlige habitat. I helvede har været så halvhjernet og halvbegravet Lasse deroppe, mand. Nej! Hvorfor er I bare samlet rundt af mit døde korps? Prøv lige... Gider I? Og vi fortsætter med at se Pinkie Pie i sin naturlige... Nej, efterlad mig! Jeg tager mig af dem! Som der vi kan se, har hun altid en håndpistol i højre side af hendes bagdel. In case, at da hun bliver angrebet. Hvem er mand i skuret? Jeg elsker virkelig de der mandlige stemmer der med de der pingponier. Nej! Ja! Jeg redder alt. Hvem er det, der skyder mig, fordi jeg dør? Robin! Nej! Robin, kan du forresten ikke lige gøre det? Gør hvad? Det her. To sekunder, skal lige kigge på dig, mens. Og rød se vildt. Rød så det hele, bare flip helt ud med musen. Det ser så godt ud, når du er funny, hvad sker her? Nå, skal jeg være tid nu? Jeg skal bare stoppe lige. Det er det priceless. Det værste er, jeg har ikke mus til det endnu, fordi min computer bliver spildt. Ej, Michael. Det var ikke mig, der skød, det var dig. Så er Michael, han er med og hård. Du står ellers, hvem det er. Var det? Tak, man. Der er også en grab, my death is legal. Jo, Swidey! Get in here. Please do. Fat fuck. My name is Twilight. Look! Look! Hvem er ellers? Look! Fuck, hvad der stod. Som der vi kan se, så klarer jeg mig rigtig, rigtig godt. Men ved du hvad, jeg klor med benene på en zombie lige. Jamen, der kan ellers smutte her, for det her afsnit, det bliver for langt. Men så vil jeg godt like, hvis du faktisk godt kunne lide det afsnit her. I må også skrætte det gerne til at slække så længe. Bare forklare ned i kommentarfeltet, hvorfor det er. Det er slækket, men så vil jeg også godt favorite video til at vise, at jeg kan det indpostere det. Det er en vælge, det er meget godt. Og så vil du subscribe til min YouTube-channel, hvis jeg elsker at lægge godt. Der skal blive vlogs, bare spørge alt det andet lort, der laver. Men med det sagt, så er der ikke så meget mere end at sige, så papa. Hey dude, tusind tak for at se den her video her færdig eller spurgt frem til slutningen. Jeg håber den var god. Hvis du klikker her, kan du få sendt til en af mine nyeste videoer. Hvis du klikker her, kan du få til min kanal, hvor du kan se en bedre oversigt over mine videoer. Og sidst, men ikke mindst,
skal du klikke her, eller på abonner-knappen for at se, hvornår jeg lægger nye videoer på YouTube. Igen, tusind tak for at se min video.